I dag skal vi tale om nitrogens kredsløb. Nitrogen er hovedbestanddelen i gødning, som får planter og afgrøder til at vokse. Dyr og mennesker optager nitrogen gennem maden og udskiller det igen som urinstof. Det udgør hele 2% af vores urin. Det omdanner planter og svampe og frigør her ammoniak. Planter og svampene nedbryder også døde dyr og planter og frigør også her ammoniak. Ammoniak omdannes til ammonium ved at optage H+-ioner fra vand i jorden. Jordbakterier omdanner ammonium til nitrat. Planterne optager nitrogen fra jorden, altså gødning, fra enten nitrat eller direkte fra ammonium. Andre bakterier fragter nitrogen tilbage til atmosfæren ved at omdanne nitrat til kvælstof. Her spalter lynene kvælstof og oxygen til enkelte NO-atomer. Atomerne reagerer med hinanden og med vanddamp fra luften, hvor regnen fører det ned i jorden. Her bliver der dannet nitrat, som planterne kan optage. Bælgplanter, som eksempelvis kløver, er nogle af de få planter, som kan udnytte kvælstof direkte fra luften. De samarbejder med bakterierne i deres rødder. Bakterierne får energi, og til gengæld omdanner de kvælstof fra luften til ammoniak. Ammoniak bliver til ammonium, som planterne selv kan optage og dække deres eget nitrogenbehov. Hele nitrogens kredsløb er som sagt et kredsløb, og der er egentlig ikke noget sted, hvor det starter og slutter. Det hele er en stor cyklus.